har jo fået sådan en challenge her, om at jeg skal spise en chili, eller jeg skal faktisk spise 2. Jeg skal spise den her, som jeg selv har dyrket. Den er godt nok kun en vindstykke 6, så jeg skal også spise den her, som er en habanero vindstykke 12. Ja, og vi starter med den, der selv har lavet. Ja. Den skulle smage af æble, den her. Det var dine kinder. Okay. Det er sgu ikke så slemt. Det er også den milde af den. Den er ikke så slem. Men den her frygter lidt mere, kan jeg sige. Den er ikke dum. Ej, den var sgu levende. Ja, vi ses på den anden side. Du skal sluge det. Det smager godt. Det smager rigtig godt. Du skal sluge det. Skal du pige sluge, eller hvad? Det smager rigtig godt. Hvad? Bare lidt. Må du sige puha, eller må du sige... Ej, jeg har det helt fint. Okay, kom, så er det 5 minutter fra nu af. Så er det ikke så slemt med det. Jo, fuck. Det er ikke sådan boobers slemt. Ej, jeg tror, det er det eneste. Det eneste, jeg skal opnå med det her, det er, at jeg skal ikke være lige så slem som Bubber. Slik på spækbrættet. Hvad med om det er Simon Alles, det er sådan... Det var også slemt. Spis resten på toppen. Må lukke røven, du kan sgu også bare gøre det. Jeg må sige, at øjnene de løber lidt. Det gør de godt nok så. Ja, lidt. Så må du ellers ikke gå efter dem, ja. Se nu, hvis dine øjne løber, du bliver siddende, mand. Der er ikke engang gået 1 minut endnu, Så kommer Karoline. du til at ligne mig til fest, mand. Der er ikke engang gået 1 minut endnu. Hvor tyder du? Jeg ved med stærk, mand. Fuck. Savret fjes. Er stærkt? Ja, bare lidt. Prøv at stå på hænder. Det kan man godt, når man er på YouTube, kan man stå på hænder. Jeg får dog ingen blå øjne af det her. Jo, hvis du slipper færderne løs. Idiot. Din mor bliver mørkt. Nej. Er du snart færdig med at filme, så mor hun ikke kan høre alt, hvad vi sidder og snakker om? Ja, skål. Karoline, der er ikke engang gået 5 minutter endnu. Der er ikke engang gået 2. Skål, blev der sagt. Ja, skål.